fællesskab har den betydning for håndboldlinjen, at altså for eksempel der med, man kan jo ikke spille en håndboldkamp alene, man bliver nødt til sådan at have hele holdet bag en. Og det gør også meget for altså samarbejdet på ens håndboldlinje, at fællesskabet er i orden. Typisk opvarmning tager altid lige 3 minutter, hvor vi bare løber lidt frem og tilbage og får hovederne med og varmer op og gør kroppen klar. Så til pigehåndboldtræningerne, så starter vi egentlig også tit med at løbe de der 3 minutter frem og tilbage, bare lige for at blive varme i ledene. Og så bagefter spiller vi nogle gange det her, der hedder partihåndbold, hvor vi er et hold mod hinanden, som kaster 10 afleveringer til hinanden, og så gælder det så om at vinde, fordi taberholdet skal tage nogle styrkeøvelser. Delt til træningerne op i emner, eller hvad man skal sige. Så i dag der træner vi forsvar, og så individuel forsvarstræning og sammensat forsvarstræning. Og det er super fedt, fordi du fokuserer kun på det gennem hele træningen. Og så er der bare at køre på med en hel masse øvelser. Det kræver ikke noget specielt at gå på håndboldlinjen. Man skal bare have lyst til at spille håndbold. Man skal ikke have noget specielt talent. Man skal bare have lyst til at arbejde og at spille bold. Ja. Men som målmand lærer man også det der med vinklerne. Du skal stå rigtigt på vinklerne i forhold til skytten. Efterfølgende så laver vi tit sådan noget angreb-forsvar, hvor vi skal lave sådan nogle forskellige systemer for at lære det og blive bedre til det til de forskellige kampe, vi skal spille. Så laver vi kontraøvelser for også at blive bedre til det og lidt hurtigere på fødderne. Men til håndbold der er vi en hel masse ude i huset. Vi er for eksempel ude, når vi spiller kampe mod andre klubhold, da vi er medlem af JHF. Og så er vi også ude og spille en masse stævner, for eksempel på linjedag. Og så er vi også medlem af efterskoleturneringen, så vi spiller mod de andre efterskoler. Vinder vi kamp, så er der virkelig fed stemme hjemme bussen på vej hjem. Og så her, når det er blevet sommer, så er vi begyndt at spille beachhåndbold. Det synes jeg faktisk er mega fedt og blevet noget anderledes. Og her er vi sådan også meget tit slået sammen, fordi når vi spiller kampe, så kan man godt mixe holdene i beachhåndbold. Det, der er særligt ved håndboldlinjen, det er, at der er plads til alle. Vi kommer fra mange forskellige klubber, og vi er på mange forskellige niveauer, men der er plads til os alle sammen. Vi laver sådan en spørgerunde, hvor vi siger, at jeg hedder det og det, og jeg kommer fra den klub, og jeg spiller på den plads.